Vi er gruppe 12, og vi har skulle undersøge sukkerindholdet i en Sprite. Og fremgangsmåden, der har vi så taget et pyknometer, og der har vi så hældt vand op i, så det næsten flyder ud over, fordi det skulle fylde det hele. Og det har vi så målt på en vægt, og så skrevet det ned. Og det har vi gjort med hver 4 sukkeropløsninger. Med 0%, det er bare almindelig vand, 5%, 10%, 15% og 20%. Og formålet med det her, det er så at bestemme koncentrationen af sukker i vand, og så sodavand, sprøjten, som vi har. Ja. Ja, og så har vi så fået de her tal. Det vi har her, altså fra hele klassens tal, men vi kunne desværre ikke sende det, så vi kunne få over på den her computer, fra den anden computer vi har lavet det på, men princippet er det samme. Her der har vi så, hvad det hele har vejet, og her der har vi så, hvad vandet har vejet, og her det er det, herover der er det med sukkeren i forhold til her, hvor det kun er rent vand. Og det er så der med minuset den her med den her, og så har vi fået det her. Og det har alle fra klassen gjort, og de forskellige grupper har så alle deres resultater herinde. Og det vi så har gjort bagefter, så her nu, så har vi nu, hvad sukkeren vejer, fordi når man minuser massen, eller når man minuser det herover, som er vand og sukker, med bare vandet, så har du sukker tilbage. Så nu er vi tilbage, hvor mange procent sukker, eller hvor meget sukker der er. Og det vi så har gjort, det er, at vi har fundet gennemsnittet fra hver procent sukker, og det har vi så sat ind i en standardkurve. Og på den her standardkurve, så kan vi så se, at her, for eksempel med 5% sukker, det vejer, skal vi lige have, ja det vejer så cirka 1,2 stykker. Ja, og det vi så ud fra vores egen tal, det er så herover, og det er ikke helt den samme standardkurve som klassens, fordi at en graf vil altid blive mere præcis efter hvor mange beregninger vi har, for jo mindre beregninger du har, jo større sandsynlighed er der for at du kan have lavet fejl, og kan have lavet, hvis du har målt en gang forkert, så betyder det meget mere i den hvor du ikke har så mange målinger, i forhold til den hvor vi har flere målinger, der har mange målinger. Men ifølge vores tal, så fik vi så, at sukkerindholdet i en Sprite-flaske ligger på cirka 99, eller vejer, når vi hælder Spriten op i en pyknometer, og så vejede det cirka 79,73 gram. Og når vi så har trukket de 77,61 gram, som vores vand vejer, væk fra det, så har vi så fået 2,12. Og så går vi ud på vores y-akse her og finder 2,12, og det ligger cirka lige her omkring. Og så har vi så gået ud, indtil vi har ramt vores linje her, som vi ikke har fået tegnet, men det er sådan cirka her. Og så ligger vores Sprite-flaske cirka på 10% sukker. Hvis vi går ned på x-aksen, kan vi se her, lidt over 10% sukker er der i Sprite-flasken i forhold til vores tal. Hvis man så kigger på klassens tal i stedet for, som burde give et lidt bedre resultat, hvis jeg lige kunne få lavet en større her, sådan, som burde give et bedre resultat, så kan vi så se her, at klassens gennemsnit af sodavanden er her, og det ligger på der, og det ligger på 2,371. Så hvis vi går herop og finder 2,371, det er cirka her, og så samme som før, så går vi ud indtil vi rammer linjen, der rammer vi her cirka, og så hvis vi går ned, så rammer vi cirka 11% sukker i vores Sprite-flaske. Ja, det er så vores konklusion, at med vores tal, så en Sprite-flaske, den har 10,1% sukker, men ud på klassens tal, så står der næsten 11%.